skal du se, nu laver jeg. Og du har aldrig prøvet at pille før. Nej. Det er ikke sådan, det er ikke sikkert, mand. Det skulle være et pænt stykke ned. Ja, er der ikke det? Jo. Pænt stykke ned i pulsen op. Okay. Altså, der er jo også en trappe ned, Jimmy, hvis der. Det er ikke en mulighed. Nå jo, men altså, hvis du er ligeglad med, hvad knejderne siger, så er der jo en trappe. Må du ikke tænke på noget? Nej. Det er 100% sikkert alt, hvad vi har ved at gøre. Det er godt. Så det eneste, der kan svigte, det er dig. Ja. Og dit mål. Men det lover jeg, det ikke gør. Nej, det går ikke. Jamen, Vagn, du skal huske, vi bad om at spare de der 200 kroner. Du ved godt, vi snakkede om på sikkerheden. Vi har købt en ekstra ondskabsfuld humor. Men det er ikke så tit, vi gør det. Men vi kan jo dog købes til. Vi kan købes til alverdenen. Ja, kompromis med sikkerheden. Den var sgu dyr, det var den, Jimmy. Men det rebet har et brudstykke på. Ups, det er lige. Og hver af de her stropper holder 3. Godt. Forankerne, det er faktisk Så skulle den gerne gå. Det håber vi da på. Jeg synes, du kigger lidt, Jimmy. Ja, der er et stykke med. Ja, et stykke med. Det plejer at være ude i sikkerhedslinjen. Hvad laver du til daglig? Smed. Du er smed, så er du et bumpet stærk. Det skal nok lige prøve det. Jeg troede, I havde maskiner til det hele i dag. Nej, dengang lavede vi det, ikke? Jeg sagde, at vi sagde, du går i år. Også mod til at gøre. Det får man. Også det. Men det du kunne prøve i første gang, det er ganske almindelig rappelling. Stavlet. Og nu, og den bane, du skal rappelle ind. Men det jeg er ved at gå klar til nu, det er et instruktørregel. Så jeg har fat i dig. Så lige meget, hvad der går galt med dig. Så kan jeg faktisk tænke dig det. Du kan forstyrre dig. Det tror jeg ikke, det gør. Det ved man aldrig. Det bliver af og til. Jimmy, er der nogle sidste ting, du vil sige til Bettina? Ja. Det fik vi sagt, inden vi går op ad trappen. Men Det er super. Det var hårdt nok. Inden vi falder. Men, Når trappen var hård. Jo, fordi det skal bare være 4-5 gange. ja, det tænkte jeg nok, ja.